Vi skal i dag tale om et begreb, der hedder demoralisering. Og det er, det jeg vil tale om, er en demoralisering. Den demoralisering, der har fundet sted i vores samfund over de seneste efterhånden mange år. Og som har ændret de fleste mennesker, ændret familier og samfundet i det hele taget. Så hvad er demoralisering? Og hvad er det modsatte af ordet? Demoralisering kan bruges i forskellige betydninger. Men det, jeg vil lægge vægt på her, det er ligesom ordet i sin, hvad skal man sige, klare betydning i modsætning af umoral og umoralisering, eller hvad man måtte sige. Så det, vi taler om i dag, det er altså denne her umoral, eller den her demoralisering, som har fundet sted i samfundet, i det enkelte menneske. Den demoralisering, det er noget, der viger fra moralbegrebet, som er selve sammenhængskraften i vores relationer. Det er ikke sikkert, at vi tænker så meget på det. Vi tænker måske mest på det som noget religiøst, at man skal være moralsk, og man skal have en masse regler og love. Men hvis man er umoralsk, eller man er demoralsk, eller demoraliseret, så er der noget, der falder fra hinanden, både i ens eget liv og familie og i samfundet. Så man kunne lige vende ordet demoral om, og så se på, hvad er egentlig definitionen på moral? Jamen, det er det, som de fleste mennesker, det som vi har indefra, som værende en god væremåde, at vi har lyst til at opføre os ordentligt og udleve en god karakter. Det er at have en god moral. At vælge det gode og det sande og det retskaffende i nogle situationer frem for at snyde og være umoralsk og uretskaffen. Det er altså at fravælge, kan man sige, en uanstændig måde at være på og handle på. Så hvis man vil nedbryde moralen, og man kunne sige også det åndelige liv, åndslivet i et samfund, så kan man bilde os hvad som helst ind, hvis man vil ødelægge moralen med forsæt. Fordi hvis vores moral bliver nedbrudt, så har vi ikke længere noget sundt koncept at bedømme tingene ud fra. Vi ved ikke længere, hvad der er rigtigt og forkert. Og det er nok det, der er kendetegnende for samfundet mere og mere. Vores grundlag forsvinder ganske enkelt. Og parolen bliver ligesom anything goes. Grænserne flyder ud, og der er ikke længere nogen stopper i os for, hvad vi kan tillade os at se på, eller deltage i, eller lade andre påvirke os med. Og det bliver ligesom gruppen, flertallet, som bliver retningsgivende. Og det kan godt nok være fatalt, hvis de går i den forkerte retning. Når den tilstand indtræffer i et samfund, og i et menneske, og i en familie, så behøver man ikke længere nogen ydre fjender, fordi så nedbrydes man stille og roligt indefra. Man er ikke længere i stand til at vurdere, hvad der er ret og uret, som jeg sagde før. Og man har ikke noget vurderingsgrundlag for, hvordan man ligesom skal stille sig i nogle situationer, fordi man har ikke længere nogen normer og værdier, så man aner ikke, hvad udgangspunktet er. Det giver ligesom ikke længere mening bare at følge sin samvittighed, hvis man altså har noget af den tilbage. Da alle andre ligesom er ligeglade og bare følger strømmen af demoraliserede mennesker. Undskyld. Der fortælles om fanger i fængsler og lejre, om hvordan de fandt en mening med deres situation igennem at hjælpe andre. De lod sig altså ikke demoralisere, ligesom de fleste gjorde, og slap meningen med livet og slap deres moral og blev slappe og viljesløse, men de holdt fast i deres moral, og de gav ofte deres mad væk.
det, som de selv skulle have, og de var selv sultne. Men det gav dem altså en overlevelseskraft, at de valgte ikke at blive demoraliseret og mismodige og være ligeglade med det hele og give op. Det er ikke særlig svært at nedbryde mennesker igennem mangel på moral. Det tager ikke så mange år. Det kommer snigende, og man slipper den ene værdi efter den anden og ender med et totalt nedbrud. Man glemmer i frokoststuen og lader være med at grine af sjofle vittigheder, og man glemmer at sige fra, når nogen de kører i en helt forkert retning. Til sidst har man glemt og har ikke længere noget koncept af at bedømme tingene ud fra. Og man kan sige, på trods af, at man prøver ligesom at komme med bevismateriale eller fornuftige argumenter til de her mennesker, som faktisk er blevet så nedbrudt i deres karakter, så fortsætter man bare bedøvet, fordi man har ikke længere nogen modstandskraft i sig. Jeg tænker, det er ligesom en narkoman, der er blevet afhængig af stoffer, og bedøvet rager videre til det næste fix. Det her, det lyder bare rigtig, rigtig negativt og rigtig, rigtig slemt. Men desværre, så tror jeg også, det er den situation, vi er i. At vi har sluppet tøjlerne i stor stil. Og det vil føre os et rigtig, rigtig dårligt sted hen. Den her såkaldte frihed til at slippe moral, den er faktisk dødsens farlig og undergravende for et menneske. Jeg tænker på pornografiens frigørelse, den seksuelle frigørelse i 70'erne, som i dag har bragt os hen til en løslummenhed og en uanstændighed, som var utænkelig før den tid. De fleste har ikke længere noget problem med at tillade fosterdrab, selvom det er et levende individ, der fratages retten til at leve. Jamen, man er næsten under mistanke, hvis man ikke vil slå et barn ihjel i mors liv, eller hvis man ikke vil dyrke pornografi, eller se hvilke som helst film, som bare undergraver moralen i et menneske. For ikke at tale om, at der rejses nu tvivl om der findes mere end 2 køn, mand og kvinde, på trods af beviselig forskel i kromosomer og tydelig forskel i udseende adfærd, så taler man seriøst om, at der ikke er biologisk forskel på mand og kvinde. Det er et tydeligt bevis på, at demoraliseringen har påvirket mennesker på en sådan måde, at selv fakta og almindelig sund fornuft bliver tilsidesat. Vi bliver simpelthen dumme af det. Vi bliver dovne, lystbetonede, selviske, grådige, optaget af vores egen behov. I stedet for at tænke på samfundets overlevelse og hvad der er bedst for samfundet, så stemmer nogle mennesker, tror jeg efterhånden mange mennesker, ud fra deres egne lille lokale situation, om de får flest penge i kassen igennem den politiker, som de stemmer ind. Og det kan man godt forstå, når folk er nedbrudte i forvejen og mangler ressourcer, men det er bare en glidebane det forkerte sted hen. Vi bliver altså fattigere på grund af dovenskab og manglende evne til at yde den samme arbejdsindsats, som vi kunne før. Vi bliver mere og mere afhængige af samfundet på den forkerte måde. Hvor meget kan jeg få i ydelse? I stedet for at tænke på, hvor meget kan jeg bidrage med. Også på en arbejdsplads, så kan det let blive, hvornår har jeg den næste ferie, og hvor mange fridage har jeg, og hvor mange pauser har jeg. Og jeg tror ikke, det er så nemt for mange arbejdspladser at få driftige unge mennesker, som virkelig vil gøre et stykke solidt arbejde, og gerne blive 5 minutter ekstra og komme 5 minutter før. Mange er ustabile i forhold til at komme til tiden, og det kan godt lyde som et kæmpe moralsk opstød det her, men på den anden side, så har jeg bare besluttet mig for, at jeg ikke vil ligge under for det, og jeg faktisk gerne vil tale om moral, fordi det har altså stor
betydning. Samfundet kollapser til sidst, fordi der ikke er nok, der vil yde et stykke arbejde. Det er bagsiden af velfærdsstaten, som danner et sikkerhedsnet under mennesker, som mange ikke kan administrere. Og nu vil jeg fortælle jer om et studie, som er blevet lavet af mus, helt tilbage i 60'erne. Og der er sikkert mange af jer, der kender det, men jeg synes godt nok, det er helt vildt. De her mus, der lavede man et forsøg, og man gav dem simpelthen ubegrænset mad og vand, og sørgede for, at ingen farlige dyr, rovdyr eller nogen kunne komme i nærheden af dem. De havde ingen kamp. Det var et ideelt miljø for mus. Efter 4 år, så var hele kolonien brudt sammen, og de udryddede sig selv. I begyndelsen, der stortrivedes musene, og de fordoblede deres antal hver 55. 20. dag. Men efter 600 dage, der toppede antallet til 2200 mus. Hvorefter antallet lige så stille begyndte at falde. Eller faktisk det faldt drastisk helt ned til hele kolonien uddøde, på trods af, at deres materielle behov blev dækket, uden nogen indsats fra nogen mus. Allerede efter godt 300 dage, der viste de første tegn sig på et sammenbrud i sociale normer og strukturer. Afvigelserne omfattede følgende. Hunnerne forlod deres unger. Hannerne forsvarede ikke længere deres territorium. Begge køn blev mere voldelige og aggressive. De blev seksuelt og socialt afvigende i deres adfærd. For hver dag, der gik. De sidste 1000 mus, der blev født, havde en tendens til at undgå stressende aktivitet og fokuserede i stigende grad deres opmærksomhed på dem selv. Andre unge mus, der voksede ind i voksenalderen, udviste endnu en anderledes type adfærd. De blev kaldt de smukke. Deres tid blev udelukkende afsat til pleje af dem selv og til at spise og sove. De involverede sig aldrig med andre, inklusiv formering, og de ville heller ikke slås. De gad ikke have noget med hinanden at gøre. Alle fremstod ud af til som en smuk udstilling af arten med skarpe, vågne øjne og en sund, velholdt krop. De kunne ikke overskue andet end sig selv. Uden sammenligning i øvrigt mus og mand imellem, så er dette studie unægteligt interessant. Den unge generation, vi har i dag, er hårdt ramt af præstationsangst. De kan ikke klare tilnærmelsesvis det, som tidligere generationer har måttet udholde af hårdt arbejde under kummerlige forhold. Må ikke vi sidder i kviksand til halsen med det frisind, vi har opnået? Var det i virkeligheden et utopia, da 60'ernes unge sprang ud i deres såkaldte ungdomsoprør med stoffer, fri sex, narko, porno, fri abort, psykedelisk musik? Har vi sejret af helvede til? Har vi svigtet vores børn og unge? Skulle vi have haft lidt mere respekt for demoraliseringen, på trods af den frihed, som var så tiltrækkende? For dem af os, der læser Bibelen, er det nemt at se, hvordan den netop beskriver den tid, vi lever i, og peger på det forfald, som finder sted. I Romerne 1, der står der, fordi de ikke regnede det for noget værd at kende Gud, prisgav Gud dem til en forkastelig tankegang, så de gjorde, hvad der ikke sømmer sig. Det er et gammelt ord. De blev opfyldt af al slags uretfærdighed, ondskab, griskhed, usselhed. Fulde af misundelse, blodtørst, stridslyst, svig, ondsindighed. De løber med sladder, de bagtaler andre, hader Gud, farer frem med vold, er hovne og fuld af pral. De finder på alt muligt ondt, er ulydige mod deres forældre. De er uforstandige, upålidelige, ukærlige, ubarmhjertige.
De ved, at Gud har bestemt, at lever man sådan, fortjener man at dø. Alligevel lever de ikke bare sådan selv, men de bifalder også, at andre gør det. Hvad skal vi gøre? Hvor er vi på vej hen? Hvad fører denne her demoralisering til? Enten så standser vi for vildt op og gør alt, hvad vi kan for at vende skuden, eller også bliver det her en normal tilstand, som indebærer, at vi ikke har nogen modstandskraft over for de kriser, som vi er på vej ind i. En krise tager ikke lang tid. En tsunami kommer pludseligt. Corona kom pludseligt. Krigen kom pludseligt. Inflationen kom pludseligt. Hvad bliver det næste?